Tak, formand. Som budgetkoordinator i Kulturudvalget glæder det mig selvfølgelig at se, at vores prioriteter ser ud til at blive opfyldt på stort set alle områder. Ja, endda i et enkelt tilfælde med flere penge, end vi havde regnet med. Og det faktum illustrerer vel, at kommissionen ser på samme måde som parlamentet på det her område, nemlig at der er brug for, at i midt i sparetider, at investere i områder, der rent faktisk kan give vækst og leve op til 2020-strategien. Og her tænker jeg selvfølgelig især på de penge, der, som det ser ud nu, er sat af til programmet Livslang Læring, som er central i bestræbelserne på at nå de her vækstmål. Selvfølgelig først og fremmest gennem mobilitetsprogrammerne, som, hvor Erasmus skal fremhæves som det, det mest succesfulde. Sport har også fået et lille startsbeløb. Ikke hvad vi havde håbet på helt, men dog så man kan komme i gang. Og vi håber selvfølgelig, at vi nu kan sportsprogrammet kan få lov til at udvikle sig, når det engang bliver til et program. Endelig vil jeg udtrykke håb om, at kommissionen er klar til at leve op til de betingelser, som Kulturudvalget har sat i den reserve, der er på kommunikationsområdet. Tak for det. Thank you.